ja, nu er vi så ved at være henne der omkring, som hedder selve punkt, midten af filmen her, som handler om den her orange, som jeg sidder og drikker. Den er bare god. Men hvorfor? Og jeg skal lige smage. Det er noget, der sætter tænder. Ja. Men ja. Orange. Det består af, nu skal lige se her. Kvadratessensen af Coop Norden. Fremstillet i Danmark fra Coop Nord. AB Box 21 101 og 20 Stockholm. Det er derfor. Det er løsningen. Det er selve proceduren i det hele. Og så I se stregkoden, den er så lille, at folk skulle tro, at far her, han snyder folk, men det gør han ikke. Nu vrøvler jeg. Men ja, cut for fanden. Cut. Hvordan er det sjovt? Hvad? Optager vi stadig? Ja. Og så ser jeg. De sidder og læser i bladet. Hvem fanden vil gøre det? Ej, det er ikke noget, der sætter tænder. Det vil jeg ikke sige. Men hvis vi lige kigger lidt udenfor her, så kan vi se, at det er faktisk en dejlig dag i dag. Og man kan også se hovedet, den spejler sig. Nå, ja. Men altså, vi er jo på den der skolebyttetur. Og det vil sige, at mange børn, de får sådan noget sukker i deres tænder. Og det man skal huske. Husk at børste dine tænder. Det er meget, meget vigtigt. Og så hvis man skal tikke om noget mad, så skal man bare sige, hej, han er mad. Og så de andre siger bare, hvem var det egentlig?